udtrykke sig meget kritisk i forhold til den indsats, de har lagt for dagen i første omgang. Det er stadig pinligt. Nu kan godt se, der er foretaget udskiftninger. Den nye mand, Iris, med den lange bold op. Lige nu i omkring Vejle, og om omtrent 40 minutter, så er det ikke en mindre opgave, der skal løses, fordi der skal simpelthen rettes 2 boringer her fra Ballois, som skulle vende rundt og drible modstanderen før i første halvleg. Og det gør altså, at de kan køre nogle længere angreb, og forspilleren lige kan tage en puster. Så nu spiller sammen med Andoué på den centrale midtbane. Men det vil vist være hjernedødt og begynder at lukke op for den her kamp. Inden for Vejle i anden halvleg. De kan jo et eller andet sted godt. Ja, de er kommet tættere på en start 11. Det kan i hvert fald godt være tilfredse. Nal, der har så smukt. André Riel i typisk opportunistisk stil. Ja, når de kommer med de her 4-5 mand med selvtillid, der kommer flyvende i maksfart, hvor de finder hinanden, rammer hinanden. Laksen. Men fra Mamma altså i undertal foran med 2-0 mod Fredericia. Og det kan vi jo selvfølgelig også vende lidt, når vi er færdige med kampen her, Jesper. Men ja, Vinicius dækker sin bold godt. Men det er måske også lidt for meget. Over Vejle, som i den grad har fået en tung start på det her forår. Jeg kan godt forstå, at de tilrejsende Hobro-fans, de er godt tilfredse med, hvad de har set. Og lad os...